Christoffer Laursen, det var en på forhånd en kamp, som var så rigtig, rigtig, rigtig spændende ud. Med fire kampe igen, og scenarien det var, at vi både kunne komme i nedspil, og vi kunne komme tættere på Sønderjyske. Hvad er det for en følelse, du står med lige nu efter sådan en stor sejr over Midtjylland? Det er selvfølgelig kæmpe stort. Vi vidste godt, vi var presset til at vinde der, hvis det er sådan, at vi går efter at komme slutspil, så vi skulle have en sejr. Det vidste vi godt, at vi så fik en sejr, hvor vi blev bedre indbyrdes end Midtjylland. Det var selvfølgelig ekstra godt. Du har et hav af redninger i dag, og publikum lige kvitterede med stående ovationer til dig flere gange. Kan du næsten forestille sig, hvordan stemningen den bliver derinde på torsdag, når Sønderjyske de kommer på besøg? Det var en rigtig fed stemning i dag, så jeg tror på, at den bliver mindst lige så god. Det kræver selvfølgelig, at vi spiller lige så godt, og vi lever også lige så meget med, som publikum gør. Fordi at vi kan ikke leve uden dem i hvert fald. Det er stadigvæk helt tæt, der er intet, der er afgjort. Vi er et point efter Sønderjyske, og så er alle kampene ellers ikke spillet helt færdige endnu. Tror du på, at vi kan lave miraklet og tage slutspillet? Ja, vi skal vel have cirka 6 point mere, så tror jeg nok, det skal lykkes. Men selvfølgelig tror vi på det. Det tror vi på i dag. Så nu tager vi en kamp på lørdag, hvor vi har mulighed for at få point også. Så dem går vi benhårdt efter, men vi har selvfølgelig alle muligheder for at komme med. Tillykke med sejren i dag. Yeah!